Alle de her små huller laver man for, at den skal sidde fast nu. Fordi vi har malet. Det er en fejl, vi lavede. Se byggerudderen. Den er flotte flise, der kommer på. Se her med, at Fjolles har lavet den der skæve tømmermor. Så nu har jeg bygget den helt. Nu skal jeg smadre den helt op igen. Så alle de der fliser, jeg har købt. Kig. Det her døren, hoveddøren kommer til at være. Det er opgangen her. Det er vandet. Man kan ikke se alt det der endnu. Det her toilet, det er færdigt. Håndvask, flot spejl foran døren. Her kommer du så at gå i bad. Her er toilettet med et vindue, ikke? Her er værelse ud til vandet. Det var her, hvor Mahal Ibrahim var, ikke? Det. Så er der et andet toilet helt derovre. Jeg har ikke vist dig det endnu også. Det er døren ud til vandet her.